TV-boksen fra WOW giver dig mulighed for at se masser af sport, underholdning og streaming. Første gang du starter TV-boksen, skal du forbinde din fjernbetjening. Tryk og hold 1 og 3 nede for at forbinde den via Bluetooth. Fjernbetjeningen behøver ikke pege direkte på TV-boksen, så TV-boksen kan du gemme væk i et skab eller bag TV'et. Du kan forbinde din TV-boks til internettet på 2 måder, via trådløst Wi-Fi eller et kabel til din fiberboks. For at få den bedste billedkvalitet, anbefaler vi, at du forbinder din TV-boks med et netværkskabel. Du vil se dette billede, hvis din TV-boks er koblet til din fiberboks. Hvis du i stedet forbinder din TV-boks via Wi-Fi, ser du dette billede. Vælg dit Wi-Fi-netværk på listen og skriv din adgangskode. Hold Shift-knappen inde for at skrive store bogstaver, eller hold knappen inde på det valgte bogstav. Klik på Videre. Din TV-boks henter nu den nyeste softwareopdatering. Boksen genstarter af sig selv, når den er færdig. Nu kan du logge ind med din Google-konto. Det er ikke et krav, men hvis du gør det, kan du blandt andet hente apps og bruge Google Assistent. Ellers spring over og log ind på et senere tidspunkt. Godkend Google servicevilkår ved at trykke Accepter. Vælg dine ønskede Google-tjenester og tryk Accepter igen. Du kan nu navngive din TV-boks. Det er valgfrit, men det kan være en god idé, hvis du har flere TV-bokse. Navnet vil være synligt, hvis du for eksempel Chromecaster til TV-boksen. Vælg et af de foreslåede navne, eller lav dit eget. Din TV-boks vil nu informere om alle dens funktioner. Gå igennem dem ved at trykke OK på fjernbetjeningen. Tryk på Næste for at gennemgå din WOW TV-opsætning. Først skal du vælge, om du vil skifte eller beholde din PIN-kode. Koden er 4x0 som standard, men du kan altid ændre den igen. Vælg de TV2 regionskanaler, du vil tilføje på din favoritliste. Vælg minimum 1 kanal. Tryk ned til pilen i højre hjørne og tryk OK. Til sidst kan du lave en favoritliste over dine kanaler, så de ligger i den rækkefølge, du gerne vil have. Du kan lave op til 5 favoritlister. Tryk på Lav favoritliste. Du ændrer rækkefølgen ved at vælge en kanal og flytte den til en ny placering. Du kan tilføje en ny kanal ved at markere den og flytte den til højre eller venstre. Når du er færdig, skal du trykke Tilbage øverst til venstre. Din TV-boks er nu klar til brug. God fornøjelse. Wow! TV og internet, som det burde være.